Hej, jeg hedder Helle Frederiksen. Jeg er professionel triatlet, og jeg er ambassadør for CycleOps, og jeg bruger PowerTap træningsudstyr. En PowerTap er en wattmåler, som sidder nede i navet. Det er en måleenhed, som er i stand til at vise, hvor meget kraft du træder ned i pedalerne med. Eller lidt, hvor mange hestekræfter har du faktisk. Det gode ved en PowerTap wattmåler er, at der er ikke nogen påvirkning af vind og vejr og bakker og dårlige ben og andre gode undskyldninger. Det er simpelthen et konkret billede af, hvor god form du er i. Du kan aflæse din watt fra PowerTap'en. Det kan du aflæse her på din cykelcomputer, på CycleOps Dual GPS cykelcomputer. Det gode ved det er, at det er trådløst, så der er ikke alle mulige ledninger, der hænger og dingler og forstyrrer. Meget præcise tal får vi her på computeren. Det hopper ikke og svinger. Det er meget nøjagtigt, de tal, der kommer ud herop. Det gode ved den her computer er også, at man kan skræddersy displayet til, hvad man gerne vil have, der skal stå derop. Altså man kan fx have puls og hastighed, kadence, watt. Alt hvad man egentlig har lyst til, der skal vises op. Der er 6 forskellige muligheder, og så kan man altså bare skræddersy den. Så det er super godt setup, synes jeg. Jeg får ofte det spørgsmål, eller hører den holdning, at PowerTap wattmåler er kun for eliten, og det kan man da ikke have råd til, og det er da ikke et nødvendigt redskab at have. Altså, jeg kan bare gå ud og cykle og så sætte en computer på, som viser, hvor stærk jeg kører. Det kan da være rigtig fint. Og der vil jeg sige tværtimod, det er absolut ikke kun et redskab for eliten. Jeg vil sige, alle, som godt kunne tænke sig at blive bedre cykelrytter eller bedre triatleter, bør investere i en wattmåler. Det gode ved en wattmåler er, at som jeg sagde tidligere, at det viser konkret det arbejde, du laver. Så uanset om du ligger og kører med 15 km i timen i modvinden, så viser wattmåleren, at du ligger faktisk med og ligger og arbejder rigtig hårdt. Så det handler ikke om, hvor hurtig gennemsnitshastighed du kommer hjem med. Det handler om, jamen, hvor meget watt har du egentlig produceret på den her træningstur. Og det er direkte målbart, uanset hvor meget det så blæser derude. Desuden er det et redskab, hvor man virkelig kan sammenligne træningspas, og man kan virkelig sammenligne forskellige perioder på året, af hvor god form man er kommet i, og hvor meget man egentlig har fået ud af sin træning. Så wattmåler til eliten, ja, men wattmåler til nybegynder og til almindelige age-grupper og motionister, i allerhøjeste grad, hvis du er interesseret i at blive bedre til din sport.